Jens, der er en del af KH Guides fans, der også er store ølentusiaster. Ja. Hvad er det for en øl, du sidder og drikker nu? Det tror jeg ikke, at mange af de der entusiaster ved særlig meget om. Det er en Kugalaska fra det er en tiransk øl. En tiransk øl? Hvor kommer sådan en fra? Det er fordi, vi sidder her i hovedstaden i Albanien, eller Skiperia, som det hedder på albansk, og selvfølgelig drikker vi albansk øl, men vi drikker jo også Rakaen, som jo er en fantastisk brændevin. Er det ikke noget af en møghund af en rakia, den der? Det er godt nok en møghund af en rakia, men så er den altså også kostet. Og hold nu fast, ikke? Den har simpelthen kostet 100 læk. Det er altså omkring 5 danske kroner. Okay, så kan KH altså anbefale Tirana til den øltørstige? Til den øl og tørstige, der kan det i den grad anbefales. Men spørgsmålet er, om man kommer levende hernede, fordi hvis man tager landevejene, så skal man nok være en hård hund i hvert fald. Men det lykkedes der for os. Det er ikke fordi spagebilister kører til Albanien? Nej, det er det altså ikke. Okay, men vi overlevede, og vi vender forhåbentlig tilbage med flere nyheder.